kommer en gang med værelsen der. Jeg prøver lige at se, hvor meget højere han ligger i forhold til den anden. Ja. Ja, i vandet. Han ligger der noget højere, nej? Ja. Og jeg er heller ikke fyldt med vand endnu, jo. Jeg kan mærke, at det kommer stille og roligt ned i vadet, eller ned i indersiden af sydvagt. Er der nogen aftaler, hvem der går ud og henter ham op? Han er lidt både her. Men ryger du i og ligger sådan her, så er du færdig. Mm. Ja, hvis du er bevidstløs der. Ja. Men ligger du, er du heldig at ligge der, så? Ja, så skal det. Nej. Hvordan har du det med at komme op i båden så? Det ved jeg jo ikke rigtigt nu. Der kommer en lang lænd. Nå, jeg mener den der. Jeg tror den her. Hvad var den hedder, Carsten? Kom ind. Den der? En topani. En hvad? En topani. Topani? Okay. Og det ser her, han kom op der. Ja. Film. Ja, jeg filmer det. Det skal bare gøre det nemt for sig selv, jo. Ja. Men der var der slet ingen far ved at tage vand i. Har du også billede der i dag? Jo. Ja, jeg ligger der en sø ind, ikke også? Filmer du selv? Så er du selvfølgelig om på den side af båden, hvor du ligger bedst, hvor det er båden. Jeg lægger det ned på en DVD til dig. Kan det gøre det? Fordi jeg kan ikke sende så mange billeder ad gangen. Ja. Også de andre billeder her. Hvad skal ham fulderækken der? Jeg vender den rundt, men jeg prøver at se, om den kommer op i. Det I lige skal tænke over, det er, at der er en overvejende sandsynlighed for, at den kender, når man hopper op i den. Så hvis der er noget i den, der ikke må falde ud, så skal det lige ud. Du skal også have de der bundmåtter ud. Ja. Hvad hedder han der? Hvad hedder han? Jonas? Skynd dig op, politiet er de alkoholtester med. Det der står det op. Det er bådsalat. Hvis de selv kører kort, så. Hvordan får du de der pagajer ud? Ja, hvis ikke de kommer ud, så bliver det sgu nok lidt. Jo, bare laver jeg gerne i 2 minutter. Hvor meget vand siger du? Jeg har vand op til knæerne. Okay. Ved at ligge i vand. Men er du spændt ind ved livet? Jeg har rem på min flydevest, ja. Okay, ja. Uden på værelsen. Ja, men det er jo, nu har jeg jo gjort, som jeg gør, når jeg driver jagt. Fordi det kan ikke. Men det er jo heller ikke